Hej alle sammen, godmorgen. Det bliver en pissefed dag i dag. Vi skal bare lige nu lov til vejret med Lasse, som sker nu. Tak for det, Marius. Vi har et meget tørt vejr, og det er meget overskyet rundt i hele landet. Vi kommer op på en 12-14 grader rundt landet og fuld solskin hernede i Sønderjylland, men det er ikke noget værd at råbe på for. Men ja. Tak for det, Lasse. I dag spillede pigerne en kamp mod Kildeveld, hvor det vinder 3-1, og vi vil lige ud og finde nogle reaktioner på kampen og høre nogle af debutanternes mening om det. Hej alle sammen, jeg sidder her sammen med Sigrid og Smilla, som spillede fodbold i går. Jeg lige stille nogle spørgsmål. Smilla, hvordan var det at spille sin første fodboldkamp på EU? Det var mega fedt, og jeg synes faktisk, det gik mega godt. Du scorede også et mål, må jeg høre det? Det var et uforventet mål, men det var da godt. Ja, hvad er en kamp? Det er 3-1, så det til os. Så vi var bare skide gode. Signe, jeg hørte også, du har fået et gult kort, må jeg høre det? Ja, det er fordi jeg kom til at takke en pige, som kom løbende, og så, men det var rigtig godt, tænkte jeg, fordi at, hvis jeg ikke havde gjort det, så... Kom til, det var meningen? Nej, jeg kom til. Okay. Og så hvis jeg ikke havde gjort det, så tror jeg, hun havde scoret, så... Okay, så det var en god tackling. Ja, jeg var kun ude i 5 minutter, så det var... Okay. Er I sådan tilfredse med den indsats, som holdet leverer i går? Ja, Okay. det var da fandme godt. Fordi der var 3 nybegyndere. Ja, og faktisk, Miriam, hun scorede faktisk sammen med os. Ja, okay. Så det var faktisk en 4-1. Ja, Okay. det er også sådan. Tak, Pia. Hej, her står vi med Christian Olkjær fra Socialdemokratiet. Magnus Just. Jeg er Joni fra Danmarksdemokraterne. Lige præcis. Hvordan er stemningen de her dage, og er det sjovt at være politiker? Ja, men det synes vi da. Det kører fint. Vi arbejder hårdt, meget Det gør hårdt. vi. Jeg arbejder jo hårdere end dem i hvert fald. Nej. Er det sjovt at være politiker for en uge? Ja, det er jo ikke sjovt, de er mere hårdt, vil jeg sige. Når vi laver så meget. Ja, meget aktiv. Man skal virkelig tænke sig om komme med nogle gode spørgsmål, for eksempel til de andre politikere. Helt enig. Og have nogle gode holdninger og holde fast i dem. Tak for det. Selv tak. Så tak. Tak, Victor. Nu skal vi hen til dagens panelmøde, som vi har glædet os til hele ugen. I får nogle videoer fra det er mest spændende. Velkommen til. Spændende det. Vi skal jo i dag køre debatten. Vi gør det med lunger og fulde kar. Altså, lad os nu sige, at I havde en god uddannelse. Og I skulle rejse til Sverige, og I blev benægtet, fordi der var ikke gode nok forhold, dengang I var små. Det synes I bare er fair. Hvis skyld er det så? Så er det jo ens egen skyld. Vi mener jo, at hvis der er børn til stede, Have uddannet i Danmark. Stem radikalt, vi har en plan. Yes! Jeg står her sammen med Andreas fra Enhedslisten, og jeg vil stille nogle spørgsmål. Er du klar? Ja. Hvordan definerer Enhedslisten en vellykket integration i Danmark? Vi definerer en velintegreret institution ved, at man føler sig dansk, man føler sig en del af det danske samfund, og man har det godt. Skal religiøse og kulturelle skikke have plads i det offentlige rum, og hvor går grænsen ifølge Enhedslisten? Det skal bestemt på plads. Vi mener, at vi har jo det her grundlov, og det betyder, at vi har ytringsfrihed, og det betyder, at vi har lov til at dyrke vores religion. Altså, hvis en dansker havde lyst til at starte en ny religion, så skulle personen have lov til at gøre det. Så selvfølgelig skal indvandrerne også. Vi er jo alle sammen lige, og alle sammen er indholdet. Okay. Ja, Tak, Andreas. det er så let. Hej. Jeg sidder her sammen med formanden for Dansk Folkeparti og næstformanden, Rasmus og Anders. Jeg stiller nogle spørgsmål. Er I klar? Ja. I siger, at I gerne vil have de her indvandrere ud af landet, men hvordan har I egentlig tænkt jer at gøre det? Er det noget, I vil betale for, eller skal det bare selv finde ud? Men jeg tænker, at vi gerne bruge nogle penge på at få dem ud af landet, og så lige så snart de er i det her tredje land for at søge asyl, så er det ikke vores problem med. Ja, og det er selvfølgelig noget, der koster rigtig mange penge lige nu, men man skal huske at tænke langsigtet, at vi sparer penge på den lange bane. Okay. Så vil jeg også høre om religiøse og kulturelle skikke skal have plads i det offentlige rum, og hvor går grænsen ifølge Dansk Folkeparti? Jamen altså selvfølgelig, der skal være plads til dem, hvis de selvfølgelig har lyst til at følge den danske kultur og følge vores regler. Så er der selvfølgelig plads til, at de kan have en moské og så videre, og holde deres fast og så videre. Men de skal stadig bare følge den danske kultur og så videre. Ja.
Du har noget at sige? Jamen, jeg vil også sige, altså så længe de bare deltager i vores samfund, altså har lyst til at arbejde og gøre noget godt for os, så er de da velkommen. Ja. Og så lige til sidst her, synes I, at debatten gik godt fra jeres side, eller kunne I blive noget bedre, eller blev I helt overrumplet? Jeg synes, den gik rigtig, rigtig godt. Vi var på ingen måde i nogen situation, hvor vi var presset. Jeg synes, det var os, der sagde mest og var mest ude efter folk, hvor de gik i en forsvarsposition. Så det var en rigtig god debat, vi havde her. Okay. Tak for det. Det var alt for dagens paneldebat. Det var mega spændende. Nu har vi en lille videohilsen fra Filippinerne. Tobias han har filmet en video til os og se, hvor meget det hygger sig. Kom. Hej TVAU. Tobias fra Liberal Alliance spiller klar. Vi er i Filippinerne lige nu. Vi er perfekt vejr, 30 grader, en UV på 12, lækre filippinske damer og lækre drinks. Vi er ude at dykke og nyder livet. Det er det, jeg har at sige til jer. Vi ses herfra. Som I kan se, så hylder de sig mega meget i Filippinerne. Og det var alt, vi havde for i dag. Ses. Shakira, Shakira.